Det er Louise. Det er Joachim. Hej. Hej. Jeg var nede og købte noget barbergrej her i går. Ja. Hvor tit skal jeg barbere mig, hvis jeg gerne vil have kraftigere skæg? Det kan være sådan lidt svært at svare på, måske. Jeg har fået lidt dun, tror jeg. Ja. Jeg er jo kun 13 år. Okay. Men jeg har hørt, det er meget moderne med skæg. Synes du, at skæg er frækt? Ikke hvis man er 13 år. Vil du anbefale, at jeg bruger skraver eller barbermaskine? Jeg synes slet ikke, du skal bruge noget, hvis du kun er 13 år. Det kan jeg jo ikke gøre, for der vokser hår ud af ansigtet. Der er nogen, der er overudviklet, ikke? Ja. Har du ikke en far, du måske kan spørge? Eller en... Men det vil jeg helst ikke involvere ham i. Okay. Hvis du forstår. Ja. Kender du selv skægstubbe? Nej, ikke sådan rigtigt. I hvert fald ikke på hagen. Hvad? Nej, nu er du fræk. Synes du, det er for meget, hvis man barberer sig under armene? Hvis du barberer dig under armene? Ja. Det ved jeg ikke. Det synes jeg, at du selv skal afgøre. Jamen, er det ulækkert? Det ved jeg ikke. Nej, ikke nødvendigvis. Men det er måske piger, der barberer sig under armene. Men er det for meget? Fordi jeg skal lige have et råd. Jeg er jo kun 13 år, men du er jo en dame, så... Ja, det er rigtigt. Hvad synes du om folk, der barberer sig under armene? Jeg synes, det er fint. Hvis det er piger, så synes jeg faktisk, de skal barbere sig under armene. Så skal de? Ja, det synes jeg. Okay, så skal jeg også, eller hvad? Nej, det synes jeg ikke. For du er en dreng, ikke? Jo. Hvor skal en mand have hår? Det synes jeg ikke, jeg behøver at fortælle dig. Jo, for du skal give mig råd. Nej. Jeg skal på en date med en pige, så jeg skal jo lige have nogle råd, du ved. Okay, tror du ikke, at barberer du dig? Det vedkommer vist heller ikke dig. Prøv, jeg er kun 13 år. Jeg siger det ikke til nogen. Nej, okay. Nå, men barberer du dig så? Det synes jeg stadigvæk ikke, jeg har lyst til at fortælle dig. Under armene gør du i hvert fald. Det har vi. Og du har ikke noget skæg i hovedet? Nej. Barberer du ben? Ja. Hvad barberer man mere? Kan du have en god dag? Ja, i lige måde. Godt, hej. Hej, frækkert.